Og der er nemlig noget helt lort på bunden. Hvor meget er jeg nok på? Ah!
Prøv lige en gang til højre om. Ja, og så er der en gang. Og Yeah.
så efter, som han spiller højt, så kommer den op, ikke også? Lige til stille. Og så daler den ind i tonen, og så kommer den ned, ikke også? Ud bag det, og så kom ind. Nej, kan jeg kigge det der. Ja, så det bliver med briller for os, som han skal tage med i morgen. Ja, og så er det til fast, så hvad jeg skulle gøre? Ja, jeg gjorde. Det der er ualmindeligt. Er I klar? Ja, så skal jeg stå nok. Jesper, prøv at gå lidt til se. Ja, du har godt fået dine hænder på den. Sådan, det er fint, det der. Men nu er Brian, kan du ikke prøve at trække dig lidt tilbage? Er det ikke? Det her, det er i hvert fald en god belysning. Jeg vil ikke finde det. Den her er blå. Den her er blå. Den her er blå.
Vi skal bare lade være med at kigge lige i lyset. Jeg ved ikke, der sker. Jakob, det er en hvid maling. Kan vi ikke få det mere? Så prøv at male med det der. Så du bare her nede i spanden. Hvad farve skal du have? Den er sort. Hvad skal du have til Mariehønnen? Jakob. Ja, så skal du tage den her sort måske. Nej, hvor er den flot, Christian. Den er lavet. Den er i ovnen. Hvad? Er det selvbordet? Jytte! Kan du gå og begynde at arbejde på nogen? Thank you.
prøver det en gang til. Spil. Her kom det her synlig, hvis de smyder. Det er en god mat, fordi jeg lå lidt af ham i går. Så det kan være det. Så er du spurgt af dem. Det gør jeg ikke med af. Du røgte dem heller ikke. Det var kun 28 gange. Det er ikke af. Det er 10 kilometer. Er det ikke? Der er 20 kilometer. Jeg skal væk rundt omkring. Ja. Gør det. Ja, det er reklame for flødepølse. Så bliver man sikker og tyngde lidt på den. Spil op til dig. Spil op til dig. Hvad er det?
Samtidig. Thank you.
Hvem skal så stå på brystet af ham? Thank you.
Thank you.
Thank you.
bliver lidt skiftet. Fordi vi skal have byttet op for at danse, og skal op og spille på et tidspunkt. Vi starter med at synge to vers, og så bytter vi. Så kommer der nogen. Thank you.
så er jeg slut. Hæng op, halsen af. Svært. Jeg tror godt, du kunne blive ansat på et offentligt kontor. Det går nok lidt mange gange. Ja, det kan jeg ikke tåle. Nu så vi lige hans madpakke. Nå, min. Nej. På film. Vi har siddet og set film, så er jeg ikke kommet. Værsgo, Thomas.